det er vigtigt, at I holder på det der i starten også. Det er kun til svensker. Er du svensk? Det tror vi ikke på. Bevis det. Ja. Der er måske en der. Den er værd. Ja, så kører vi. Jeg ved, hvad der sker. Er der nogen, der trykker på den? Arne? Tjener. Kør kameraet. Du skal her. Vi har choktilbud her. Ja. Bælgs whisky, 99 kroner. Ja, der får jeg et par sønner. Hvad? Et par stykken, 2. Skal du have et par stykker af dem? Ja. Men vi bliver nok lige nødt til at finde ud af, om du er svensk, eller om du bare lige narrer os, fordi vi har haft mange tilfælde om danske kilden, som kommer ind og plotter svensk. Ja, så. Hvad hedder den svenske konge? Gustav. Kan du dansk? Ja, men jeg har været i Danmark. Rødgrød med fløde. Rødgrød med fløde. Det var jo meget dansk, var det? Det synes jeg faktisk. Og ved Rødovre. Du er dansker. Den går ikke. Det går ikke, hvis du er dansker. Nej. Jo, det er dansk. Jamen, du sagde rødgrød med fløde. Ja, det kan jeg vel. Ja, det kan svensker ikke se. Nej, men det er jo svensk. Det er fint. Hvorfor triver du det? Jamen, det er fordi, du snakker lidt for godt dansk til, at vi tror på dig. Men det kan man vel gøre i... Jamen, halv svensk, halv dansk. Nej, lad os nu bare sige, at... Skal vi så? Altså, hvis du skal have dem her til 99, så skal de skal jo drikkes i forretningen. Skal de konsumeres? Ja. Ja, men det kan det jo ikke lide, det for det smager. For jeg har jo... Hvor kan man? Skal jeg hælde op? Nej, jeg er tilbage. Polisen sagde, at Nej. du måste konsumere her. Nej. Jo, det er prisen. Ja. Nej, det går sgu ikke, det der. Men kan polisen prøve at... Nej, det er rigtigt. Slagter. Han gik ned. Det er kort sluttet. Han var også oppe i det røde der til sidst. Ja, men vi skulle bare lige have tage den der flaske op af hans... og sagt, hvis du er dansk, så kan du kraftedeme ikke få den. Men vi har da været heldige. 2 svensker indtil videre. Hvad her er det? Det er bare taxamygge. Hvor en fan her... Skål! Hold lige kæft, du har altid været en lort mod mig. Det har jeg ikke. Då får man bra pris för 8 sådana och en dolis. 8. En vad? En sån och 8 sådana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Homsa! Ja. 1, 2, 3. Du gamla, du fria, du fjällhöga nord. Du tysta, du glädjer